Så er vi i Vejle. Tredje etape. Sidste dag i Danmark. Og vi er ved et af byens nye vartegn, Fjordenhus. Og det er jo Danmarks hårdeste cykelterræn. De starter ud i på etappen her. Nu ligner det mere holdfavoritter på tur, den normale afdeling. Op ad bakke, lille klinge. Men det her, det er altså... Er der på lille klinge? Laver de sådan en, en bumstart her, ikke? For det er der jo folk, der vil. Så det er hårdt, de første 40 km. Selvfølgelig, når man er i Vejle, så skal man ud til Jellingstenene her, Danmarks dåbsattest. Rejst af Gorm den Gamle og af hans søn Harald Blåtand. En kuperet start herud til. Kuperet start. Fantastisk smuk start, vil jeg sige. Og videre. Så er vi i Kolding, og der er kørt ca. 60 km af tredje etape her. Tour de France bladrer videre i Danmarks historien, kan man sige, med Koldinghus fra 1200-tallet. Nu handler historien altså også om, at vi skal køre vedløb. Anden bakkespurt på tredje etape, når rytterne efter små 84 km her ved Hejlsminde. Med smuk udsigt til Hejlsminde Nord på den ene side, Lillebælt på den anden side. Vi nærmer os Christiansfeld og 100 km tilbage af etappen. Ja, og 100 km tilbage i Danmark. Ja, lige præcis. Så er det. Det er så vildt. Så er det slut. Turen fortsætter sydpå. Her er vi på vej ud af Christiansfeld, der jo er på UNESCO's verdensarvsliste. Vi er præcis midtvejs på etappen. Her er der en bonusspurt om point til den grønne trøje. Og turen fortsætter sydpå. Bare ja, begynder vi. Ja, jo lille brosten, men nu begynder vi at nærme os sådan præfinalen, kan man sige, ikke? Det er det idylliske Haderslev med brosten og domkirke. Ja, så er vi altså på den her spektakulære højderyg, indløbet til Åbenrå. Der kommer om ikke ret længe en rigtig svær nedkørsel faktisk af danske forhold. Den kan godt være farlig. Det er en smuk vej ind i Åbenrå. Det her, det er også et rigtig godt sted, vil jeg anbefale til danske tilskuere at se cykelløbet. Fordi der er flot her. Her er vi jo virkelig tæt på mål. Det er de sidste 10-12 km af de danske etaper. Dybbøl Mølle, et nationalt symbol. Lige heroppe bagved har rytterne lige passeret Dybbøl Banke, hvor mange mistede livet under slagene i 1864. Det er den absolutte finale. Altså det er, nu sprinterholdene er helt knivskarpe fremme. Det er de sidste manøvre, de er i gang med, og det skal vi huske på. Det er altså sprinteretapper det her, selvom der har været højde meter op og ned og dit og dat. Det er sprinterne, der kommer til at vinde, både i Nyborg og her i Sønderborg. Det var simpelthen det. Augustenborg Landevej her i Sønderborg. Her kommer de til at spurte og kåre den sidste etapevinder i Danmark. Ja, og lige for at sige det en gang for alle. Altså, det er rigtig gode cykellandeveje. Der kan blive kørt cykelløb. Der kan blive et hårdt cykelløb, hvis det bliver vind. Det er klart. Ellers bliver det ikke vanvittigt hårdt. Og en anden ting, konklusionen er, at det er to sprinteretapper. Altså, det bliver en sprinter, der vinder her. Men derfor er det ikke sikkert, at han har en gule trøje, fordi der er jo en enkelt start inde. Og når rytterne er i mål her, så skal de ud til Sønderborg Lufthavn. Så venter der nogle fly, som kan flyve dem til Frankrig til næste kapitel af verdens største cykelløb. Bare lige pusse min cykel der, så den er klar til Frankrig. Godt. Jeg mangler lige lidt deroppe. Deroppe under? Ja. Det er fint. Så kan du tage min hjelm bagefter. Ja.